til dem, når I kommer tilbage igen til noget. Jamen altså. Jeg tror, jeg lagde det der program ned, så I kan se det. Det ligger på bordet derhjemme. Så I kan se, hvor jeg er. Det står på det program. Det går jo på at kigge efter tegn. Det er jo ikke noget tegn, det gør. Det er det da. Hvad skulle jeg skrive det på? Mor, kan du godt lige putte det der i asken? Det der står og brænder. La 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 la. Skal vi? Og hjem til os selv. I'll put it